Så er her en fadprøve af en late bottle vintage fra 2008. Den er træt af at ligge på fad nu, siger Paolo Coutinho, så den skal filtreres meget let, så det stadigvæk er en ufiltreret, men en let filtrering. Og så er den klar til at komme på flaske og blive frigivet om cirka 6-8-9 måneder.